Jeg skal lige spørge jer en gang. I er et norsk ægtepar, som kommer fra Tromsø. Korrekt. Temmelig mange kilometer, jeg ved ikke, hvor langt det er. Næsten 2.000 kilometer længere mod nord. Ja. Hvorfor kører I til Danmark, til PB Autocamper Allingåbro for at købe, hvad kalder vi det, bobil? Ja, hvorfor den saken er veldig grej? Fordi at vi byggede op en bobil, altså en buss, for 22 år siden. Og har haft et utmærket resultat med PB Autocamper. Derfor er vi tilbage her. Har I så købt den for nogen af 20 år siden, og så kommer I tilbage nu? I har været her indimellem også? Ja, vi købte den for 23 år siden, og så rev vi den ned. Det var en vanlig rutebuss. Så rev vi den ned hjemme, og så kom vi bare med skalle hit og en tegning. Og så har Autocamper gjort alt sammen. Absolut alt. Og det har været til alles tilfredshed. Det har fungeret? Det har fungeret 101% har det fungeret. Derfor er vi tilbage her. Er det for at kigge på ny? Ja, det er for at kigge på noget nyt, stort, som vi ved, at det findes her. Så slik er det. Vi har fuld tiltro til PB Autocamper. Jeg skal lige spørge dig, fordi det er jo dig, der bestemmer i sidste ende, om du kan lide indretning, om du kan lide gardiner, om du kan lide de forskellige ting. Hvad synes du om de moderne bobiler og autocamper? Jo, jeg synes, det er veldig fint. Veldig bra. Det gør det. Men tror du, der vil være stor forskel på noget, som I har fået bygget specielt, og hvis man køber en færdig bobil? Det blir nok litt forskjell, men som sagt, de har hatt, har vi vært veldig fornøyd med, så det er nok mange ting som blir annerledes, men jeg tror nok jeg kommer til å bli fornøyd. Men er det ikke mange mennesker som undrer sig over, at de er to personer som kører, eller har kørt i en bus? Jo, det er det nok, men dem som kjenner oss vet at vi har mange venner, og det meste vi har overnattet i han har vært 16 mennesker. Ja, så vi har da venner, vi kan ta med oss. Og du er ikke bange for, at politiet skal stoppe dig? Jo, det er. Som gammel politimann så er jeg selvfølgelig det. Men jeg vet jo litt om politiets adferd, så man kan jo prøve å holde seg unna dem i de verste tilfellene. Jeg skal lige høre en gang. Når nu, hvis I beslutter, I skal have en ny bus, autocamper, bobil. Hvor skal turen så gå hen? Hvor vil du gerne hen? Det ved jeg ikke. Italia, kanskje. Okay. Hvad siger du? Nej, vi må nu først tage Finnmark med os. Og så Østerrike. Og så selvfølgelig skal vi tilbage til Danmark omtrent hvert år for at hilse på vores venner her. Og så kanskje få små justeringer gjort. Det er jo det, vi har drevet med. Så det bliver vel at farte lidt rundt omkring. Men det lyder lidt som om, at du vælger de lande, hvor vi får en del regn. Danmark, Norge, Østrig. Og din kone siger Italien, og vil gerne ned og have noget sol og nogle badestrande. Er det rigtigt? Ja, helt rigtigt. Ja, det er vel det. Men for at svare lidt dumt, så liker ikke jeg sola. Når jeg har fået 20 grader, så er det nok for mig. Så derfor må vi tage begge deler. Jamen, det tilslutter jeg mig. Jeg synes, det bedste vejr, der findes, det er regnvejr. Der er vi enige på det. Jamen, god fornøjelse. Har I nogen idé om, hvad det bliver for et mærke, I ender med, når I finder den rigtige vogn? Ja, vi har været vort. Jeg tipper på Morello. Og fruen tipper på Hymer. Nå, og hvad bliver resultatet så? Det ved vi ikke endda. Morello. Ja, men vi får se. Tak skal I have. Tak selv.